Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er vi på vej ned til stranden. Fordi at det synes jeg kunne være virkelig fedt, fordi stranden, den er lige kommet med sådan noget. Og jeg kan godt sige jer, at I bliver nødt til at prøve at spille. Fordi når det bliver sommer, så kommer der sådan en badelands ting, som der allerede er. Så det er derfor, vi faktisk skal herned, fordi at der er sådan noget, hvor man kan klatre på det. Kan du godt se det, Ida? Kan du se, der er det der længere derude? Derude af imod vandet. Prøv at kigge ud på vandet. Wow! Må jeg gerne gå derud, eller skal jeg vente på de andre? Vent lige, fordi vi skal lige sådan slappe af. Vi er lige kommet. Okay. Jeg kommer nu. Jeg var ikke med på stregen. Oh my god, Rosa. Hvor fedt. Kan du se, om du måske lige kan tage hende der op? Molly? Ja. Kus. Kom så, Molly. Den her gang. Husk ikke løb. Okay, ikke ved vandet. Det er helt. Men vi er ikke ved vandet, jo. Nej, men du løber med en, du løfter. Okay. Kom. Og det er dejligt hver i dag. Virkelig. Så vil du tage hende med derud? Fordi så sidder jeg bare og kigger på med børnene. Molly er der også et barn. Hun må gerne være derude. Okay. Men jeg har lige fundet ud af, at du matcher med neddel, og jeg har bare den som en overtop. Prøv lige at stoppe. Hvad? Må jeg lige se Vi dig? matcher! Wow! Nå. Vi går bare løbet ned til den her parkourbane, og så får I lige lov til, hvor I ser dem sådan lege lidt rundt dernede. Og jeg stiller mig bare lige her og kigger på, okay? Okay. Hygge jer. Kom så, Molly. Jeg vil selv gå. Okay, så kom Molly. Jeg løber. Molly, kom. Skal herop. Wow. Wow. Der er en hoppebro. Det er Slippy. Der er en hul. Hvordan kommer du over? Jeg skal bare klatre. Wow. Det er så sjovt. Virkelig? Nå, kom. Vi kan gå over og klatre herovre. Jeg klatre. Klatre. Det er Slippy! Klatre. Ja, jeg klatrer op. Nej, ikke der. Herovre. Men prøv at se, jeg har klatret op. Flot. Bombe. Wee. Kommer du? Der er rutsjebane! Au. Er du i vand? Jeg laver koldbøtter nede i vandet. Det var ikke engang meningen. Vi skulle tage den sammen. Jeg kommer nu. Ja. Vi prøver lige igen. Jeg falder den vej. Okay, kom så. 3, 2, 1 nu. Jeg laver koldbøtter i vandet. Jeg fortsætter bare med at lave koldbøtter. Kom nu, vi stopper nu. Jeg kan ikke finde. Nej. Jeg holder ikke engang noget inde lige nu. Jeg flyder. Når de sammen svømmer. Jeg ikke må kunne se, hvordan vi havde det, hvordan vi troede under vandet. Det kan hun da Måske også. næste gang kan vi tage hende med herud. Måske. Når farmand kommer og tager sig af børnene. Jeg får idé igen. Bayern, kom så! Det er ved at blive set nu. Jeg kommer. Rosa og Freja, de er ved at blive lidt trætte. Jeg kommer nu. Klokken er altså ikke engang mange, der kun lige
kommet. Klokken er 6. Nemlig, vi er kun lige kommet. Hvad med børnehaven i morgen? I dag spillede I faktisk. Eller når I havde været, det glemte jeg lige. Ja, hej nu. Jeg går gennem vandet, og udfordringer, og udfordringer, og vandet op, bum. Ah! Jeg var lige ved at falde. Ups. Tager du Molly? Ja, kom Molly. Stå stille. Okay. Men jeg står så stille, som jeg kan være. Kom. Jeg glemte lige at gå. Prøv at se, hvordan solen den går ned. Mhm. Ja. Wow, I er hurtigt. Kommer du ikke? Jo. Jeg går en dag. Jeg løber ikke engang. Men nu skal du også lige huske, at jeg har også lige 2 små. Ja, jeg går langsomt nu, så kan vi gå sammen. Hvad? Au! Du skal ikke klatre mit ben. Du skal ikke klatre på det. Glæder du dig til i morgen, hvor vi skal til fest? Ja. Hvem skal vi til fest hos, og hvor? Det er bare en fest, der kommer lidt sent. Altså for alle børnene, som der kommer fra børnehaven eller kindergarten, hvad det hedder, de får lov til at have fri næste dag. Så hvis du kommer med, så skal du ikke derhen. Kom så. Så Marie, nu går du ind i, ikke også? Lige om lidt. Jeg venter til mor, hun ser på mig hjem. Okay. Hey, det er da ikke mig, der skal gå og sætte børnene her. Det kan du godt selv. Der er intet der i. There we go. Så kører vi. There we go. Wow, den er lidt hurtig. Der er rødt. Yeah, hurtigere. Nej, fordi der er rødt. Så jeg må ikke køre. Vent, vi skal lige over handle. Jeg elsker handle. Nej. Hvor skal vi så handle? Over i grocery store. Jeg ved, du elsker at handle herovre. Ja. Farvel. Molly, du kommer med. De 2 små, de sover. Hvorfor ikke lige mig? Fordi jeg siger det. Okay. Og du skal sidde i indkøbskurven. Okay. Hvor blev du af? Kom så. Ida. Jeg er kommet ind. Ikke tage en indkøbskurv. Nej. Læg indkøbskurven. Jobba. Kan jeg tage noget? Jeg skal nok handle noget, okay? Chips. Kom nu. Vi skal have chips. Nej. Vi skal først have 2 sukker. Kan du finde, hvor han sukkeren er? Jeg har allerede fundet Hvorhen er sukkeren? Her. Godt. Hvorhen er mel så? Det er lige under. No. Hvorhen er der baby med? Jeg er ikke en baby. Nej, men vi har en baby. Okay, kom. Den bare. Tror jeg. Ikke her. Nej, fordi det er ligesom hos herovre. Her. Nej. Det er herovre. Her. Her. Det er jo. Hvorhen er der mælk? Det ved jeg. Kom. Slap af. Jeg prøver at følge med. Kom nu. Endelig. Er det ikke her? Jo, det er det. Kan vi godt få både jordbær og chokolade? Jeg har taget chokolade. Og jordbær. Nej, den kan vi ikke få. Jo. Eller jeg tjekker lige. Jeg tjekker lige, om der er nogle jordbær, de sælger. Nej, jordbær er bare til pynt desværre. Siger de. Nå, ved du hvad, der er frugt. Og jeg skal lige have 2 mælk.
Ved du, hvor han der er frugt? Ja, her. Kan vi godt få appelsiner? Ja. Og kan vi også godt Det var det, vi skulle have. Jo. Nej, jeg ved ikke, hvordan vi skal scanne det. Okay. Vi skal scanne det. Den her. Den der. Okay. Kom, Molly. Du kan så... Nej, jeg tager Molly. Okay, så tager du Molly. Har du mange tingene? Ja, jeg har med. Molly. Yeah. Det er meget sjovt at blive båret af mig, ikke også? Må jeg godt gå ind ved dig, net? Okay, hvis du må, mor. Vil du selv gå ind? Det er mørkt. Oh my god, kan du selv gå ind? Ja, det er mørkt. Så der kom jeg. Mor, så plejer du ikke at stemme væk på kårebordet. Jeg så ikke dog, hvad der er, hvis vi ikke kommer os til kørefortoget. Du sagde, du var god til at køre. Det er jeg jo. Har du ikke fået kørekort, eller hvad? Jo. Hvordan kan jeg give dig kørekort, når du kører sådan her? Kom nu, gul lys. Det er lige blevet rødt lys. Gul lys. Kan du ikke bare tage over for det en gang til? Okay. Yay! Det tager selv for lang tid. Ej, nu er der gul lys. Nu stopper det. Ved du hvad, bare kør over Vi er på rød Vi er på rød stribe, søs. Endelig. Ja, jeg fandt et nyt hus bare lige. Mami, guys. Slap af. Shh, de små sover. Så har du lige Molly. Okay. Så kan jeg mindst tage de små. Molly. Kom. Det vi gjorde så ikke, så lukker jeg lige dør. Ej, jeg skal lukke den. Kom. Nej, der er sådan en trappe. Lige. Men fint, du må godt komme ind ad indgangen, hvis du gerne vil. Så kan du også se, hvordan det er i indgangen. Hov, ikke løbe. Hvorfor går du baglæns? Fordi ellers kan jeg ikke komme op. Det er sejt. Wow, så er ringklokke. Kom så. Okay. Og se, der er en dag kontor nu til mig, hvor jeg kan arbejde. Sejt. Hvor har jeg været opad? Ja, Hvorhenne? slap lige af, vi er lige kommet. Det er ikke derinde, det her er derinde. Wow. Du se det. Og dig. Og Molly kan da sove sammen nu. Okay, Molly, du sover nede nu. Hey. Du må ikke sove ovenpå. Hvorfor? Fordi det plejer mor at sige. Men jeg vil gerne. Mig så. I sengen, Rosa. Wow. Hop op i seng. Men. Wow. Hvor har jeg sovet? Det ved jeg ikke. Nå, Molly, vi må vist også hellere blive klar til at komme i seng. Jo, Molly. Kom. Jo, vi skal have godt klar til at gå i seng. Ellers så får vi bare ikke lov til at sove sammen. Man ved ikke. Man ved ikke. Bedste bum. Sådan er det bare. Molly, ellers kan vi ikke sove sammen. Vil du ikke gerne sove sammen? Nej. Okay, så går jeg bare i seng. Nej. Hvad sker der?
Ida. Hun ligger klar til seng. Molly, hvor er du? Inde på dit værelse, tror jeg. Molly! Hvad? Sådan der snakker du ikke. Kom så. Kom så. Du skal i seng nu. Ja. Jo. Nej. Molly. Kom. Samarbejde nu med mig. Se. Man kan ikke gå med i seng der. Man går en dumme stortøjsværelse. Hey, snak ordentligt. Ja, jeg har faktisk... Kom du fra? Jeg tror bare i min beanbag. Her er der en bog, du kan læse i. Ja, tak. Okay, giv den til dig dog. Tak. Hvis jeg læser den højt for hende, så kan du bare blive klar også, ikke? Ja. Ja. Der var en gang. Hvorfor kedelig mig den her dumme seng. Sådan der. Godnat. Godmorgen alle sammen. I dag er det en ny dag. Der er vist været nogen herinde. Nå. Jeg tænker, jeg vil børste tænderne. Nå. Ja. Ja. Så ja. Jeg har børstet mine tænder. Hej Molly. Vil du ikke med op i dag? Ja. Skal du ikke med op? Jeg tror måske, hun laver pandekager. Master tænder. Jeg tror, mor børster tænder i vinduet. Jeg går ind til mor, som hun er vågen. Ups. Hun har lukket døren, efter jeg gik ind til hende. Godmorgen, mor. Godmorgen. Godmorgen. I er søde. Nå. Ja. Molly, skal du ikke børste tænder? Man børster tænder, den er bare lidt for stor til mig. Jeg kan bare ikke se det. Ja, det gør du da. Er det for stor til, der må se din? Den er ligesom mors på munden. Okay, Molly. Men Molly, du skal lytte i et morgenbad. Nej. Jo. Nej. Jo. Okay. Er det varmt? Ja. Juhu, jeg sidder i sådan en sjov ting. Er du sød? Har du set dem? Husk, at du skal være stor pige, fordi i dag går du ikke med blæ længere. Okay, må prøve. Jeg går ind til de andre og vækker dem. Babyerne jeg tror ikke, det er en god idé at vække dem. Okay, jeg går nedenunder så. Ja. Må gå med. Må vil med. Vent. Wee! Yeah, jeg sprang ned fra balkonen. Det må du ikke, det er farligt. Men det er okay den ene gang. Okay. Prøv lige slippe hende. Prøv lige at droppe hende. Why? Prøv lige at droppe hende. Pas stille. Hvad vil du gøre? Den viste, at jeg kunne tage hende. Nå, bare løb hende igen. Jeg skal ikke sidde på toilettet. Jeg gik over på toilettet. Jeg gik over på noget. Nå. Du burde nok have slukket ilden i pejsen. Nå, var den tændt? Ja. Ja, det kan jeg ikke gøre for.
Vi skal meget gerne gå. Det var der på noget. There we go. Stik. Stik, sagde jeg. Go. Tomat, eller hvad det hedder. Nå, pomfritter. Jeg tror, Rosa, hun er vågen. Okay, jeg gør bare så godmorgen til hende. Ja, nej, jeg vil sige godmorgen. Nej, Molly, nu er der altså lige Ida, der fik besked. Jeg vil også gerne prøve. Du kan prøve noget bedre. Se, du kan se film, ikke? Jo, du må nok hjælpe. Okay. Jeg kigger lige på nogle jobs imens. Godmorgen. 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 Det var godt. Og så lige dig med nu. Kan du godt begynde? Nej, det er så meget. Så kan du lige sætte dig der. Så kan jeg lige op efter dig. Nu, altså Freja. Freja, kom, er du vågen? Ja. Ja, så kom herud. Kom. Jeg glemte at lukke døren. Vi skal nok også slukke. There you go. Så er jeg her. Det var godt. Det gik hurtigt. Så der, nu har jeg fat i min stik, som der skal på panden. Jeg er snart med. Okay. Jeg vil ikke se videre. Der er mad. Så slukker vi lige fjernsynet. Kom så. Nej! Tænd fjernsynet nu. Nej. Go. Vi var det lækker. Nej. Stå stille. Stå stille. Kom. Godt. Hvor sidder du ikke imellem dem? Mig sidder på her. Hvor vil du sidde? Du kan selv lige få lov til at sætte dig, hvor du vil sidde. Man kan ikke komme op i stå. Ja, stå stille. Så kan jeg gøre det for dig fra. Ja. Værsgo. Tak. Skal vi have pomfritter og bøf til morgenmad? Ja. Nej, det har jeg en portion. Og det er børn, de må også gerne lidt prøve den her gang. Det smager godt. Lidt underligt til morgenmad, men det smager godt. Tak for maden, må jeg gerne. også godt prøve. Tak for maden. Må jeg gerne gå fra? Ja. Men du kan bare beholde det her tøj på, fordi det er drivsende varmt udenfor. Ja. Tager du lige Molly? Selvfølgelig, kom så, Molly. Molly, lyt til. Kom. Det bliver så til en svingning. Nej, slip mig. Slip mig.
Du er dum. Hey, snak ordentligt, Molly. Så er det noget der. Eller vi kan bare se nyheder. Nej, jeg hader nyheder. Men jeg synes, det er meget færdigt, at en storsøster siger, at du skal se det, fordi sådan, så du har været. Så ser vi det her, så skal du poppe over det. Nej, jeg vil hellere ikke se det. Bare lige, vi må se det. Så ser vi folk der bager. Det er kedeligt. Og så ser vi hvad? Det er ikke kedeligt. Så er der en mere. Bare lige. Så havde vi glemt dig. Bare lige, Molly. Du skal ikke løbe væk. Molly, Du skal ikke løbe væk. Hey, bliv stille. Nej. Kom væk derfra. Nå, okay. Ja. Molly, du får side. Yoga, tager du lige hende ned og sætter hende i siden af bilen. Selvfølgelig. Kom så. Oh my god. Du ved da virkelig ingenting i dag, hva'? De her dage. Nå. Molly, jeg siger bare, at du skal på kindergarten. Altså børnehave. Nej. Jo, du skal. Nej. Så i aften, der skal vi til fest, jo. Skal vi til fest i aften? Ja. Ej, skal vi virkelig det? Ja, det skal vi. Men så gælder det også om, at du fucking er sød. Hvad? Hvor er den anden side? Bliv stående! Jeg troede bare i. Niks. Undskyld. Det er okay, du kan lige gøre. Vi kan godt nå det. Nej, det kunne vi ikke. Det haster det her. Nej, jeg skal lige ind til katten. Jeg skal lige tjekke noget på telefonen. Okay, there go. Mor, Ja. prøv lige at kigge i bagagerummet. Ja. Du glemte maden fra i går. Ja. Nej, det gør jeg faktisk ikke, fordi jeg tømte posen. Mor har det ikke godt. Hvad siger du, Molly? Jeg kan ikke høre, hvad Molly siger. Kan du forstå, hvad Molly siger? Nej. Mor, jeg kan ikke gå. Hvad for noget? Ja, det er 23 grader. Det bliver jo fint. Ja. Mor, ikke virkelig godt, fordi det er så varmt, at du ikke har det godt ud med. Jeg fatter ikke så. Kom nu, vi kommer snart på seng. Nej, kan ikke godt. Hvad var det? Det lød ikke godt. Er det okay, Molly? Okay, alle sammen, vi bliver hjemme i dag. Okay, hvorfor? Der brækker mig lidt i bilen. Hej alle sammen. Tak fordi I vil se videoen. Like, please subscribe, hvis I kunne lide videoen. Det var bare altså den her video i dag. Skriv i kommentaren, hvis I gerne vil have